kommer Dolf, for her skal jeg sidde, når jeg laver brevkasse nemlig. Så sætter Dolf sig ned med sit kopper. For helvede! Møgstol! Hvor er du henne, så jeg kan smadre dig? Mit navn er Dolf. Jeg er flodhest. Det her er Bookies redaktion. Her stinker af tjal, cannabis, hash og bunker af kokain. Dolf holder ikke af svanset Bookie TV. Alligevel har jeg sagt ja til at svare på nogle af seernes spørgsmål. Hvorfor gør Dolf sådan noget? Ja, det er fordi Dolf vil forandre verden. Lad os så komme i gang. Yes, sir. Sådan! Vi starter med et spørgsmål fra Asger Hansen. Asger bor i Ringsted og er 13 år gammel. Han skriver, hej Dolf, og der må Dolf stoppe op. Asger, det hedder ikke hej. Ingen kriger titulerer hinanden med ord som hej, hejsa, hygge hejsa, eller hvad så der, homie. Det er et udtryk for munterhed, og dermed svagt. Det hedder ærede Dolf. Forstår du det, asshole? Jeg sagde, du skulle forsvinde herfra, jo. Ja, det næste, det kommer fra Gitte Varling, som er 15 år gammel og som har et problem. Jeg har to små dumme brødre. Hvordan slipper jeg af med dem? Kys Gittemusen. Denne avlskor skriver kys med sæt og musen med sæt. Dolf og kvalme. Hvad sker der med teenagepiger og deres overforbrug af bogstavet sæt? Knuser, møsser, musen. Stop det nu. I er ikke Zorro, og det bliver I aldrig. Zorro var en maskeret hævner. Teenagepiger er sølet ind i et tyk lag med lipgloss og Maybelline sminke. Ligesom ham der Jarl Friis Mikkelsen, pøntedukken fra AHA. Dolf er ligeglad. Jeg kører rundt med tingene, som det passer mig. Dolf slår ihjel for sjov. Jeg slår ihjel for sjov, siger jeg jo til dig. Og så kommer vi til Kasper Pedersen fra Greve, som er en møgbelortet freak og 100% asshole. Han skriver, jeg er forelsket i en pige, jeg aldrig har snakket med, og har været det nu i 6 måneder. Har du et råd, hvordan jeg kommer videre herfra? Kasper, hvis du absolut vil hore løs og give hende fingeren, eller hvad det nu er i danske skolebørn for tiden til at gå med hele tiden, så skriv en skriftlig anmodning til hendes far. Kendt kommandovejen. Så passer du på, så kommer Dolf. Lyn hurtig og hammer din nakke over. Så er du lige det, hva'? Tilde fra Kolding har et spørgsmål, som er sygt. Sygt! Hun vil gerne vide, jeg er bange for at virke svag. Er det forkert? Tilde, hvad tror du selv? Ja, afskyelige pygmæ, det er forkert. Man skal være et overmenneske, Tilde. Vil du være en slave, ligesom alle dem, der sidder og jubler over scenen af din og hyler? Nej, hvor er hun sød! Hun er kun 11 år gammel og kan synge! Nej, hvor sød! Vil du være en del af den guld af slaver, Tilde? Vil du det? Hvad sker der herinde for helvede? Ja, det var så min brevkasse i jordens mest elendige program, Bookie TV. Og husk, ligegyldigt hvad jeres forældre, venner, kærester og skolepsykologer siger, så er faktum følgende. I er alle sammen 100% assholes. Dolf er skrevet. I ringer bare røvhuller. Farvel, sayonara. Vi ses.